hold da op, hvor lød det normalt. Fællessang i en stor sal, og vi sidder ved siden af hinanden, og hvor har vi trængt til det. Rigtig, rigtig hjerteligt velkommen alle sammen. Det er skønt at se jer, og det er jo ikke mindst skønt at sådan fornemme det der på Aarhus Universitets campus, at nu er det igen normale tider. Det myldrer med liv. Og ærligt talt, det er jo unaturligt med et nedlukket universitet. Altså et universitet, der skal summe af liv og engagement og spontane diskussioner og møder, hvor forskellige indsigter kan møde hinanden og kan udfordre hinanden. Og alt det, det er Zoom altså ikke ret god til. Så jeg vil godt starte med allerførst at sige tak til alle på universitetet for en fornem corona-håndtering, hvor Aarhus Universitet på super kort tid formåede at omstille til ny virkelighed. Hold op, hvor har det krævet meget af både studerende, medarbejdere og ledelse. Så rektor, kære Brian, altså tak til dig og dit stærke ledelsesteam. Og hvem vil godt bringe bestyrelsens store tak og anerkendelse videre til alle, der har trukket læsset. Jeg må sige, at det har været skønt og også betryggende at se, hvor hurtigt sådan en kæmpe, når det virkelig gælder. Og hele Danmark har jo kunne se, hvad Aarhus Universitet kan, hvad dygtige forskere og deres forskerteams kan. Professor Søren Riis Paludan fra Institut for Biomedicin, professor i infektionsmedicin Lars Østergaard. Ja, altså han kom selvfølgelig lige til, da pandemien lige var startet, og anbefalede folk, at de roligt kunne tage på skitur til Østrig. Men ellers har det jo været meget, meget sikre råd, der er kommet fra den kant. Og professor Michael Bang Petersen fra Statskundskab, og jeg kunne nævne mange, mange andre, der satte alt andet på pause, da der blev brug for den viden, som det har taget års studier og talløse timer i laboratorierne at erhverve sig. Altså viden til at finde de bedste behandlingsmetoder, viden til at udvikle vacciner, viden til at vide noget om krisekommunikation, hvordan besværlige budskaber kan formidles, så det rent faktisk kan forstås. Viden til at rådgive beslutningstagerne, når kriseøkonomien skal håndteres. Og man kan jo roligt sige, at det er også et område, hvor Aarhus Universitet er leveringsdygtig i nogle af landets dygtigste og mest synlige profiler. Og viden til at forstå menneskers adfærd og evne til at maksimere brugen af data. Rigtig mange har under svære vilkår knoklet for at vise, hvad vi skal med universiteter. Hvad vi skal med kandidater, der kan andet end overfladen. Og hvad vi skal med forskere, der både kan og vil bringe viden i spil. Altså ærligt talt, vil I ikke være med til at give forskerne en hånd. Kan I måske nok også godt trænge til. For tiden er det som om, at universiteterne, så lidt i den offentlige debat, så nærmest er sådan noget lidt besværligt. Med de der lange uddannelser og de mystiske fag, og så ligger de også nogle mærkelige steder. Altså ret ofte, så ligger universiteterne simpelthen i universitetsbyerne. Uddannelsessnobberi var ifølge hende selv det bedste ord, statsministeren havde hørt, da hun for et par uger siden afsluttede stormødet i Fredericia, hvor regeringen satte reformer på dagsordenen. Misforstå mig ikke. Jeg kan heller ikke lide uddannelsessnobberi, og Danmark har da et problem, når vi siger, at vi vil elektrificere samfundet, og samtidig så står vi akut og mangler elektrikere. Og det er da et godt spørgsmål, om langt over halvdelen af en ungdomsårgang partout skal i det studieforberedende gymnasium, frem for at flere vælger nogle af de andre muligheder.
Så der skal træffes nogle svære valg i uddannelsessektoren. Og jeg synes, det er super, at der sættes mere fokus på håndværksuddannelser, erhvervsskoler, I'm all for it, professionsuddannelser, det hele. Men der er næsten kun én ting, der er sådan for mig at se, at være en og snoppe opad. Og det er at snoppe nedad. Altså, det er jo helt legitimt, hvis politikerne ønsker at gøre op med, at stadig flere skal have en videregående uddannelse. Hvilket jo altså i parentes bemærket var målet dengang for ikke så længe siden, da Danmark som videnssamfund var det store slagord. Men det er helt legitimt, at man siger, at nu vil vi noget lidt andet. Men bare fordi Christiansborg vil gøre noget mere for at få flere til at blive eksempelvis håndværker, eller sygeplejersker, eller pædagoger, så behøver man da ikke tage de videregående uddannelser ned og svække kvaliteten af de videregående uddannelser. Det er da et mærkeligt nulsumsspil. Jeg synes også godt, at man kan holde op med at indsnævre definitionen af, hvad vi som samfund har brug for. Det er fair nok, helt fair at stille krav til kvaliteten. Den diskussion skal universiteterne turde tage til hver en tid, og bestræbelsen må ligeledes til hver en tid være altid at gå efter den ypperste. Men viste nedlukningen ikke netop værdien, også af historie, kultur, identitet, filosofi, sammenhængskraft, viden om adfærd, viden om væren, demokratisk dannelse, og listen er meget længere. Altså faglighed går aldrig af mode. Heller ikke dyb faglighed, der slet ikke i et komplekst samfund. Derfor skal man tænke sig grundigt om, man kunne også sige, skulle tænke sig bedre om, før man svækker de faglige miljøer gennem udflytning og udtynding af ressourcer. Er der ikke tværtimod brug for, i et lille land, med ikke mindre end 8 universiteter, at se universiteterne lidt mere på tværs, at koordinere lidt mere, så vi sikrer, at der, hvor vi vælger at være stærke, ja, der organiserer vi os også, så der er kritisk masse, og så samarbejdet mellem både fag og fakulteter, og ja, sågar mellem universiteter og institutioner optimeres. Med andre ord er tiden ikke inde til en mere strategisk tilgang til hele området. Altså spørgsmål om bedre arbejdsdeling. Spørgsmål om, hvad gør vi med det her med livslang læring og efteruddannelserne? Hvordan håndterer vi det sådan for alvor? Hvordan kan vi blive bedre til at pulje vores samlede kræfter mere, når nye teknologier, for eksempel til den grønne omstilling, skal udvikles? Den drøftelse bør universiteterne præge og ikke være bange for. Og rektorerne har jo allerede i et fælles udspil våget pelsen. Men ærligt talt, Christiansborg må bidrage bedre end med 15 tandlægestuderende i Hjørring. Så skal universiteterne på deres side så også blive bedre til at vise og bevise, hvad vi kan bidrage med. Kandidater skal selvfølgelig ikke uddannes til ledighed. Og selvfølgelig skal vi da samarbejde med erhvervslivet, og det gør vi, og vi gør det gerne. Men det er jo ikke nok, at vi selv ved det. Og på trods af alle de gode historier, jeg starter med at nævne nogle af dem, men på trods af det, så må vi jo også sige, at det er svært. Det er hamrende svært faktisk at forene universitetets dybde og langsomhed med debattens overfladiskhed og ekstreme krav om hurtighed. Der er et ægte dilemma, for et universitet er jo, skal være langsomt. Så hvordan manøvrerer man i den virkelighed? Og lad os bare være ærlige. Aarhus Universitet har jo også mærket, hvad det vil sige at få uønsket opmærksomhed i medierne, hvor der skal reageres hurtigt på historier om rapporter og faglig uenighed og forskningsfrihed. Faglige diskussioner er legitime. Ja, det er jo sådan set essensen af et universitet, at man har disse uenigheder. Ligesom forskningsfrihed er det og skal være det. Men det er en særlig krævende disciplin at håndtere uenigheder, når udenforstående kan følge med
via medierne og aktindsigter. Det er ubehageligt for de involverede, når det blæser hårdt, men ikke kun for dem, for dårlig omtale rammer hele Aarhus Universitet. Og derfor er vi jo nødt til at være dygtigere og hurtigere til at håndtere også de situationer, der opstår, som vi ikke selv har ønsket. Vi må have en kultur og organisere os, så man hurtigere finder ud af, hvad der er op og ned i en sag, og hvem skal udtale sig, og det skal helst ske ude så tæt på det enkelte institut, så tæt på det enkelte givende sag som muligt. Åbenhed, det skal jo ikke kun være en disciplin, vi forsker i og forventer af andre. Ligesom bæredygtighed ikke kun er noget, vi forsker i. Vi analyserer ikke kun samfundet, vi er jo faktisk også en del af det. Og derfor har Aarhus Universitet også arbejdet særdeles bevidst med den nye bæredygtighedsstrategi. Og det er jo let nok, sådan da, at skrive sådan en. Tak til vores universitetsdirektør og alle de mange, der har engageret sig i arbejdet. Men at føre den ud i livet med nye, mere klimavenlige rejsevaner, systematisk ressourceoptimering og affaldsminimering, nye arbejdsvaner, forslag om øget biodiversitet og sågar rewilding af universitetsparken. Og ja, svære spørgsmål om curriculum nu også er up to date og så videre og så videre. Så bliver det, der ellers forskes i, jo pludselig meget konkret, og det kommer meget tæt på. Men for mig at se, der hører det med til at være et dannet menneske i det 21. århundrede, at man ved det mest elementære om verdens bæredygtighedsudfordringer. Så der skal universitetet som dannelsesinstitution også levere. Samtidig med, at vi gennem vores viden og vores forskning bidrager med løsninger og samarbejder med alle, der vil. Mon ikke klima og bæredygtighed bliver den næste store udfordring, hvor befolkningen bredt indser, at stærke universiteter ikke er en luksus, men sådan set en forudsætning for vækst og velstand, også i vores komplekse og krisepræget 21. århundrede. Det tror jeg i hvert fald, at den næste taler kan skrive under på, så jeg giver ordet videre til rektor Brian Bech Nielsen.